Men Bagne, nu hvor jeg har dig her, så er noget, jeg har tænkt lidt over. Jeg vil gerne have lige kigge lidt med lige her. Hold kæft, mand. Jeg havde, så er det nemlig godt nok en rimelig total i orden drøm, Per. Ja. Så det var fordi vi var ude, vi var på øvelse, ikke, med Millie. Ja. Så lå vi der i bioakken alle sammen, ikke? Og så var der var helt vildt god mand af ham, ligesom det altid var. Sådan helt. Pludselig så kom hende der tv-værtinden fra Boogie TV. Ikke den sorte, hende den hvide der. Ja, jo. Og så pludselig så knæppede vi bare helt vildt meget. Så lå jeg og knæppede hende. Totalt syret, eller hvad? Der er også nogen, der ikke kan huske. Hvad var det for noget, Bagne? Hold da kæft, det er pinligt, det her, Bagne. Det var sgu Hold ikke... kæft, det er pinligt, det her. Jeg vidste faktisk ikke, det filmede der, hvis det var helt ærligt. Det vidste du ikke? Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Okay. Ja, sådan kan det gå. Men jeg synes det stadigvæk, du er meget Hvad lækker. fanden var det for noget, Bagne? Jeg kan godt huske den drøm der. Okay. Fordi at, det, som jeg ikke nåede at fortælle der, det var, at så mens vi lå der og knæppede også to, ikke? Dig og mig, min pik og din fisse der, ikke? Så, så lå alle de andre drenge over fra Amelie, ikke? Så lå de bare og skreg. Lars Allan Bonsbøl! Ja, det var så pinligt, det her. Hun knapper Lars Allan Bonsbøl! Det er faktisk lige, hvad jeg gætter ret, Glenn. Det er faktisk lige, hvad jeg Lars Allan Bonsbøl! Det er for pinligt. Vi skal Det er for pinligt, Bagne. Lars Allan Bonsbøl! Det er for pinligt, siger jeg. Sådan kan det gå, Bagne. Lars Allan Bonsbøl! Bagne? Hallo. Ved du hvad? Hvad siger du til, at Gorky Park de vinder i battlen? For det gør de rent faktisk Det over siger jeg, Christian. I har